Hej, mit navn er Magnus. Jeg vil i denne introduktion give dig bedste indblik i, hvordan du kommer i gang med brugen af din Trackman simulator og får mest ud af det. Når du kommer ind i simulatoren, så er der tre rigtig vigtige ting. Der er Trackman. Trackman er en radar. Den skal have frit udsyn fra radarens placering og hen til spilleren. Det vil sige, der må ikke stå et golfbag, en person eller ligge udstyr foran. På den her måde, så kan Trackman ikke måle på bolden og køllen, og vi får ikke data, når vi bruger Trackman simulatoren. Det næste, det er vores touchskærm eller vores tastatur. Det er her, vi styrer systemet fra. På samme måde som vi normalt bruger en PC, skal vi enten trykke på skærmen eller bruge tastaturet til at navigere rundt i systemet. Til sidst, One Button. Den her orange knap, den kan du trykke på, så starter systemet. Trykker du igen, når du er færdig, så slutter det. Det vil sige, at du skal ikke nødvendigvis ind og åbne computeren, tænde projektoren, alle de her ting. Det fungerer med den her ene orange knap. Bag mig kan I se selve programmet. Vi har Practice, Courses, Games og Tournaments, som vi skal kigge ind i nu. Vi vil også komme lidt ind på, hvordan du kalibrerer radaren, så vi er sikre på, at du får korrekt data. Det er altså det her billede, vi bliver mødt af, når vi kommer ind i simulatoren og har startet med One Button. Trackman vil selv kalibrere sig. Skulle I dog have brug for at gøre det manuelt, kan I altid trykke på Trackman-logoet ned i bunden, og så tilgår vi hele det her kalibreringssetup. Der vil komme billeder fra Trackmanen, og ellers så kan I altid bruge det, der hedder Auto-Target. Auto-Target er en automatisk måde at gøre det på, så finder den selv centrum på lærredet. Dog, hvis der skulle være noget med lysindfald, der gør, at Auto-Target ikke fungerer, kan I altid rykke rundt på den gule linje her, og sætte det på midten af lærredet, der hvor I ønsker at slå bolden hen. Bolden skal altid ligge inde i det blå felt. Det er der Trackmanen måler fra, så hvis bolden ikke ligger der, får vi ikke nogen data. Enten trykker vi på Auto-Target, eller så trykker vi Continue, hvis vi har brugt det gule kryds som markering. Ellers har vi de fire felter, vi har Practice, Courses, Games og Tournaments. Hvis vi starter i Practice, så er det her vores træningsmodul. Vi har længst til venstre en analyse af golfsvinget. Det her er meget teknisk, og der er rigtig mange data, så vi anbefaler, at man har en bred forståelse af Trackman-data og golfsvinget generelt. Hvis vi trykker på det, så vil den gå ind og sige, at vi skal kalibrere radaren. Det har vi taget, hvordan man gør. Vi vælger, hvilken spiller der skal træne, og hvilke jern, der bliver slået med. Det kunne være et 7-jern. Når radaren så starter op, jamen så vil vi blive mødt af en masse forskellige billeder. Det vil typisk se sådan her ud som udgangspunkt. Jeg vil nu tage dig hurtigt igennem, hvordan kan du komme rundt i det her system og se data bedst muligt. I bunden, der kan vi vælge, om vi vil have vores data fremme eller ej. Det ser vi altså hernede ved data til eller fra. Det felt kan vi ændre indstillingerne, eller hvilke tal der skal vises ved at trykke på indstillingsknappen over til højre. Der vælger vi blot, hvad for nogen der skal være orange, og dermed hvad for nogen der skal vises. Så hvis vi ønsker de 5 første heroppe, så vælger vi dem, og trykker igen, så kan vi se, at de fremgår nede i bunden. Ellers så har vi en range, et billede af en range. Der kan vi altid ved at trykke på de 4 firkanter heroppe, vælge hvad vi kunne tænke os at se. Det kunne være impact på bolden, det kunne være svingplan, impact location. Det kunne også være den tracer, vi startede med. I alle de her billeder, der kan I til hver en tid i venstre siden gå op og vælge, hvordan vil jeg gerne se det. Vil jeg gerne stå på St. Andrews for eksempel? Vil jeg gerne have en anden kameravinkel? Hvor mange streger vil jeg gerne have? Vil jeg bare have sigtelinjen? Vil jeg også have nogle tværgående? Og så fremdeles. Det kan I altid gøre. Så det kunne også være for eksempel i dispersion. Jamen vil jeg gerne se alle slag? Vil jeg se carry distance eller total, som er hvor langt bolden flyver, eller hvor langt den både flyver og triller bagefter. Når I så har fundet det, I bedst kan lide, så kan I altid ved at trykke på pilen her faktisk minimere felterne eller få det, der hedder dobbelt screen. Det vil sige, så kan I tilgå 2 billeder samtidig. Vi kunne for eksempel have vores impact location, altså få det vist, hvor har jeg ramt bolden henne, eller hvor har bolden ramt slagpladen henne, samtidig med at se, hvor bolden flyver. Så lige pludselig har vi faktisk både vores data, vores træningsbane, vores visuelle træningsbane, og det der hedder impact location. Derudover så en lille introduktion til at gå op og trykke på Tracy. Tracy er vores træner.
Det vil sige, hvis du trykker og aktiverer tracing, den bliver orange, så vil den efter 10-15 slag komme med et bud på, hvordan vil du blive en bedre golfspiller. Vi kan ikke gå ind og sige, du skal måske stå lidt mere åben i stansen, eller du skal have et stærkere eller sværere grip. Men vi kan gå ind og sige, har du overvejet at se, om vi kan komme mere indenfra på bolden, altså øge vores club path for en højrehåndet spiller. Vi kan også gå ind og sige, at slagfladen skal måske lukkes lidt hurtigere. De her ting kan vi gå ind og give et hint om, hvordan du kunne blive en bedre golfspiller. Går vi tilbage, så har vi Target Practice Range og On-Course Practice. Det er sådan set samme modul. Det er i hvert fald samme styring. Så det vil sige, at Target Practice Range er en fiktiv, jeg plejer at sige, den bedste baghave, man overhovedet kan få. Det er 18 greens eller 18 targets, hvor man så bare frit kan vælge at smide bolden, hvor man har lyst, og slå til hvilket flag man har lyst til. Det er altså meget mere overførbart til at være ude på banen, hvor man kan sætte sig i nogle spilnære situationer. På samme måde, når vi snakker om spilnært og on-course practice, jamen så kan du vælge et hvilket som helst hul på en af de mange 100 baner, der ligger i systemet ved at trykke på on-course practice. Derudover har vi putting, analysedelen, og vi har testcenter. Det er primært de to her, jeg anbefaler almene danskere at bruge, da det virkelig er gode træningsredskaber. Går vi tilbage, så kan vi se courses. Det er det, der bliver brugt mest tid på, hvis vi kigger på simulatorerne rundt i Danmark. Der ligger lige nu over 200 baner, hvor vi kan se, hvis vi tager en tur til Californien her, jamen så kan vi se navnet på banen. Vi er i Californien i USA, hvilket par banen er, og hvor langt den spilles, og hvilket højde vi ligger i. Udover det er der en forklaring på banen. Hvis vi så vælger at sige, at det her ser fantastisk ud, den vil jeg gerne spille, så trykker vi på Continue, og så kan vi tilføje spillere. Her der kan man via sin app, Track1Golf, gå ind og bruge vores QR-kode, som på simulatorer, der er på nettet, vil være at finde oppe i højre hjørne. Der skal du selvfølgelig være logget ind med en Trackman-profil, ellers kan du altid gå ind og spille som gæst. Bare sige, at i det her tilfælde skulle det være Magnus, der skulle spille. Vælge vores handicap, vores køn og hvilke titler vi ønsker at spille fra. Så tilføjer vi spilleren, og ligeledes kan vi tilføje flere, afhængig af hvor mange vi skal spille på simulatoren. Vi kan trykke på Game Settings og gå ind og indstille de forskellige settings, der er på banen. Om vi vil spille meget vind, hvor hårde fairways det skal være, hvor hårde greens skal være, og hvor hurtigt de skal løbe. Når vi er klar, så trykker vi på Start Game, og så er vi sådan set klar til at spille en tur i Californien. Går vi tilbage til vores søgefunktion, så har vi Tour Venues øverst. Vi har linksbaner. Junior tees er ikke nødvendigvis korte baner, men det er hvor der er muligheden for at spille med en kort bane, så vi kan have forskellige niveauer med på samme runde golf. Vi har træbaner, og så kan vi gå over og søge henholdsvis de kategorier, vi lige har været på, og sværhedsgrad. Til sidst i vores søgefunktion på banerne, kan vi gå ind og vælge, om vi vil spille i solnedgang og i venstre hjørne, eller vi vil spille i fuld dagslys. Går vi tilbage til games, jamen så er det her en lille smule mere uformel måde at spille golf på i simulatoren. Vi har for eksempel Magic Pond her, som er et lidt mere børnefokuseret spil. Det er, hvor man vælger en figur, og man skal fange nogle monstre og sådan nogle ting. Så det er en lille smule mere uformelt og et lidt andet segment end den almindelige golfspiller. Det var en hurtig gennemgang af Practice, Courses og Games. Jeg håber, det gav lidt indblik i, hvilke funktioner der er, hvordan I kommer bedst muligt rundt i systemet. Tak fordi du så med på den her video. Jeg håber, du kommer ud og spille en masse simulatorgolf på en af de mange tracking simulatorer rundt omkring.